Hey, det her det er Stig fra accepteret.dk, og det her det er mit video newsletter. Og det jeg vil snakke om i dag, det er det at ikke at have nogen at snakke med. Fordi at det der ofte sker, det der i hvert fald skete for mig, og som der sker for rigtig mange andre, det er at man igennem sin barndom vokser op og bliver rost rigtig meget for at være positiv, smilende, høflig. Man bliver rost for at passe ind og ikke opføre sig umuligt, at være en god dreng eller en god pige, pæn pige. Og det der sker, det er, at vi bliver aldrig nogensinde bekræftet i, at vi godt må have det dårligt. Og vi bliver aldrig nogensinde lært, hvordan vi rummer dårlige følelser. Og det er jo klart nok, når vores forældre aldrig nogensinde har kunnet det, så kan de heller ikke lære det fra sig. Så det som der er rigtig mange, som går og tumler med, når de får det ekstra dårligt, det er, at så isolerer de sig, fordi at de har ikke nogen at snakke med, og de tør ikke snakke med dem, de har, fordi de ved ikke, om de bliver elsket, og om de bliver accepteret for også at have de sider. Og det er jo klart, når man aldrig nogensinde har vist de sider, så har man ikke nogen beviser for, at det er okay at føle, som man gør. Og det havde jeg selv et problem med, fordi jeg havde valgt venner, som alle sammen røg hash, og det var et ubevidst valg. Jeg havde lige så stille sorteret alle dem fra, som kunne mærke sig selv. Alle dem, der kunne få mig til at mærke mig selv, havde jeg sorteret fra, fordi at man kan i rigtig, rigtig lang tid undgå de følelser, man ikke har lyst til. Man kan, så længe man er ung, og så længe man har energi, så kan man lægge låg på dem. Og man kan fylde sig med stimulanser som kaffe og sukker og alkohol, hash. Man kan knippe smerten væk. Man kan finde på så mange ting. Det kan være bare at spille meget computer eller se meget tv. Man kan finde på alle mulige ting for at undgå at mærke, hvordan man egentlig har det. Fordi det at mærke, hvordan man har det, det kræver, at man skal til at ændre det her op. Fordi man skal til at acceptere en side af sig selv, som man aldrig nogensinde har fået accepteret før. Eller i hvert fald ikke. Man har ikke følt, at den har været accepteret, og man har bestemt ikke accepteret den selv endnu. Så det der skete, da jeg fik min depression, og da jeg lå og havde angst, og lå i min seng og græd, og ikke kunne skid, der snakkede jeg ikke med nogen af mine venner, fordi jeg følte ikke, der var nogen af dem, der ville forstå mig. Så det der sker, det er, at oveni, at man har det rigtig, rigtig dårligt, i den periode, så isolerer man sig så, og så får man slet ikke nogen, man får ikke nogen kærlighed fra andre, og vi er sociale væsener, så oveni, at man er begyndt at få det dårligt, så bliver det bare sådan en rigtig ond spiral, at man ikke rækker ud, og det kan være rigtig, rigtig svært at gøre. Så det er en idé, inden at man får det dårligt, inden man får det rigtig, rigtig dårligt, så er det en idé at begynde at øve sig på og snakke med folk om de følelser, som man ikke føler, at man bør snakke med folk om. For i det, at man får noget bekræftelse på, at det kan man godt gøre, så vil det blive nemmere, når man har det rigtig, rigtig dårligt, at snakke med dem. Fordi man har fået bevis på, at de er der, og man har fået bevis på, at de elsker en, selvom at man også rummer de andre sider. Det der så bare er med det er, at i det, at du åbner op og er ærlig, så giver du den anden mulighed for også at åbne op og være ærlig. Og hvis personen er klar til det, så vil han tage det til sig, eller hun tage det til sig, og så vil I måske få en mere ærlig relation, og et venskab, som er mere ærligt, og mere intimt, fordi det er super svært at have et godt, tæt venskab, hvis ikke man er ærlig om, hvordan man har det. Så bliver det sådan noget overfladisk noget.
Og det kan man også godt have brug for i perioder, og det er helt fint, men det er bare en god idé at have i baghånden, i hvert fald at have en eller et sted, hvor at man kan få snakket om sine følelser, for når det bare bygger sig op, og man aldrig nogensinde får lukket ud, og får givet slip på noget af det her, så bliver det mere og mere, og til sidst så føles det uoverskueligt. Og til sidst så føles det, som om man er alene med det, og det føles som om, der ikke er andre, der har det på samme måde, og det føles som om, at der ikke er andre, der kan forstå en. Og ofte så er det ikke tilfældet. Ofte så er der rigtig mange andre, som har det på samme måde. Vi lever bare i sådan et samfund, hvor vores forældre, de har ikke noget at sætte sig sammen til at lære os, at man godt må stå ved alle sine følelser. Så det er det, vi må rette op på, og det er det, vi må give videre. Vi må skabe en anden fremtid, og vi må skabe en verden for vores børn og de næste, der kommer, hvor at man ikke behøver at være falsk, og hvor at man kan være sig selv, og man kan være tro mod sig selv, og folk kan sige, hvordan de virkelig har det, og folk må mærke, hvordan de virkelig har det. For hvis vi virkelig mærkede, hvordan vi har det, så vil der være mange af de ting, som vi har i dag, som vil ændre sig fuldstændig. Og det er blandt andet derfor, at meditation kan være en god måde at komme ind og mærke sig selv på. Og det skal jeg nok lave nogle videoer omkring også løbende. Det som jeg så vil sige, det er med den her video her, at det er virkelig vigtigt, at man rækker ud, og at man ikke er alene om det. Og det er virkelig vigtigt, at man passer på sig selv, og tager nogle små baby steps til at blive mere og mere ærlig. For den største del af kærlighed er ærlighed. Så jo mere ærlig du kan være over for dig selv, jo mere kærlig kan du være over for dig selv. Så derfor, så har jeg ude til, ja, det må være til venstre oppe i toppen, der står der spørg, og ellers så er det på stort set alle sider af min hjemmeside. Der er sådan en lille taleboble, og der kan du skrive en besked til mig, og så kan jeg vise dig, at man er accepteret, selvom man har det sådan, og at der ikke er noget underligt i det. Hovedårsagen til, at jeg har lavet den her side, det er for at skabe en platform, hvor at folk kan føle sig accepteret, og hvor at sider af os selv, som normalt ikke bliver accepteret, kan få plads. Jeg vil så besvare de spørgsmål, og hvis du har lyst til det og mod på det, så vil jeg anonymt besvare den i sådan en offentlig video, som den her. Fordi det gør, at andre vil kunne få gavn af den senere, eller fordi at der er andre, der har det på samme måde, som du har. Og i det, at du får stillet spørgsmålet og formuleret spørgsmålet, og jeg svarer på det, så vil der sidde nogen derude, som har siddet og ventet på lige præcis det spørgsmål, og lige præcis det svar. For nogle gange så benægter vi ting, og vi kan ikke se ting om os selv. Og så er der nogen, der er et skridt foran på et punkt, et skridt bag efter på et andet punkt. Og når de så åbner op, så kan du måske se noget i det, de siger, som du ikke havde været bevidst om. Og på den måde, så kan du få arbejdet med det og få et bedre liv. Og omvendt, hvis du kommer ud med et eller andet, så kan det være, at der er nogle andre, der lige præcis havde brug for at blive bevidste om det i sig selv. En anden ting, du kan gøre, fordi at det tager noget tid for mig, det er at gå ind i chatten. Og så kan du skrive med folk derinde. Og man kan være anonym, man kan skrive sit eget navn, man kan oprette en bruger, tror jeg, og man kan bare være derinde som gæst. Det der er hovedtingen med det er, at det skal være et forum, hvor at det er okay at åbne op. Og det skal være et forum, hvor at der er mennesker, som både har været igennem det, og som går igennem nogle nye ting. Det er hele det her med, at vi skal række ud til hinanden. Vi skal lade være med at sidde med vores problemer selv. Man må gerne sidde med dem selv, og man må gerne selv tænke over dem. Man skal selv gøre noget ved det. Men her er der altså en mulighed for, at man kan gøre noget for sig selv, og man kan gøre noget for andre ved at række ud.
Og den accept og den bekræftelse, vi ikke fik som børn af vores forældre og vores omgangskreds og vores mennesker i samfundet, det at vi ikke er blevet bekræftet, det kan vi på den her hjemmeside. Her kan vi bekræfte hinanden i, at det er okay, at man nogle gange ikke er på toppen. At det er en del af det at være menneske, at man nogle gange har det dårligt. Vi har det også godt, men nogle gange har vi det også dårligt. Og vi skal ikke kun idealisere og kun have en del af det at være menneske. Vi skal have det hele. Og vi skal gøre det hele okay. Så vi kan komme alt det her dårlige selvværd og depression og angst og hvad man vil kalde det. Alle de her ukærlige ting. Vi skal have en kærlig forbindelse mellem hinanden. Så emnet i dag, det var det ikke at have nogen at snakke med, og det kender jeg, og jeg ved, der er mange andre, der kender det. Så ræk ud. Der er forskellige forumer også, der jeg tror, det hedder depnet, depnet.dk, som er en side specifik for folk med angst og depression, men jeg ved, at alle andre er velkomne. Der opretter man bare en hurtig bruger, og så kan man snakke derinde, og tonen er rigtig god, og folk er flinke, og det er en god måde at øve sig på, hvis det er for meget at åbne op for sine venner, eller det er for meget at snakke med sin kæreste. Tag små skridt. Sid bag skærmen, skriv med nogen der. Og lige så stille kan du arbejde dig op. Når du har gjort det, kan du måske skrive dit rigtige navn. Og når du har skrevet dit rigtige navn, kan du måske begynde at snakke med en fremmed, som du møder et eller andet sted. Eller du kan snakke med din kæreste, eller din familie, eller en rigtig god ven. Så tag små skridt, og pas på dig selv. Men det hjælper at blive bekræftet i, at andre har det, som du har det. Og det hjælper at blive bekræftet i, at andre har haft det, som du har det. Og det hjælper at få at vide, at man er elsket og accepteret, selvom man har det, som du har det. Så det her, det var mit video newsletter for i dag. Hvis du ikke allerede har gjort det, så kan du subscribe til mit nyhedsbrev. Du kan abonnere på min YouTube-kanal. Du kan gå ind på Facebook og finde accepteret.dk i 2 ord. Og ellers så pas på dig selv, og tag dig godt af dig selv, til vi ses næste gang. Hej.